Jeg synes ikke, at coronaåret har taget noget for mig som sådan. Selvfølgelig har det taget noget, men har også givet noget andet. Ja, alle netværksmøderne er aflyst. Men er det nu så slemt? Altså, livet er fuld af spildtid, hvis man kan sige det sådan. Ikke fordi netværksmøderne er nødvendigvis af spildtid, men der går, man bruger meget tid på noget, man tror, at man skal bruge tiden på, men det er ikke sikkert, at det rent faktisk er nødvendigt. Min prioritering er blevet anderledes på den måde, at jeg har i hvert fald rykket tættere på min nærmeste familie, det vil sige min kone og mit barn nu, to børn. Og min arbejdsmæssige situation, den måde, jeg arbejder på nu, er også markant anderledes end tidligere. Jeg tænker, det er anderledes. Så når jeg ser tilbage på 2020, er det ikke nødvendigvis corona, der fylder særlig meget for mit vedkommende. Der er det meget den der forandring, vi har været inde i. Der er nogen, der er gode til at absorbere de her forandringer. Det er jeg. At leve livet videre. Du er nye promisser. Så har jeg fået gået nogle ture på Vestvolden her i Rødovre, hvor jeg bor. Og nyt det. Og bygge hule med min datter i en hel måned. Så et godt råd. Lad være med at se tilbage på 2020 som er en dårligt år. Jeg kan godt forstå, hvis du er student, at du føler dig lidt snydt. Men alle andre, der er i fuld arbejde, så at sige, på arbejdsmarkedet, hvad er det reelt, vi er blevet snydt for? Har vi ikke bare lært noget nyt, som vi ikke vidste?